En god præstation og dejligt at komme i gang her med en træningskamp og vinde, det er altid rart. Thomas Thomasberg, årets første træningskamp slutter med en 3-0 sejr. Hvordan oplevede du den her kamp mod Hobro i dag? Jamen, jeg oplevede dem som en kamp på et rigtig godt niveau for os. Vi vidste inden, at vi skulle have mange spillere i kamp med 45 minutter. Det var vel kun Bjørn og Dakir, der kom til at spille mere end 45 minutter. Og jeg ser egentlig, tingene ret hurtigt går vores vej, og vi spiller godt, både med og uden bold, og er det bedste hold, der er på banen, og får trykket Hobro tilbage. Og vi får selvfølgelig en fantastisk start med mange mål i starten, og et helt fantastisk mål af Philip til at starte med. Og det gør selvfølgelig, nu siger jeg, at man måske får lidt mere selvtillid og tryghed i kampen, og Hobro bliver måske en lille smule bange for, at det her det kunne gå endnu værre. Jeg synes egentlig, i kampen igennem, der producerer vi et fint antal chancer, og i anden halvleg skal vi også score et par mål, så alt i alt en god start, og vi fik sådan lidt bekræftet, at næsten ligegyldigt, hvem vi sådan har sammen, så er der et eller andet koncept, som spillerne kan læne sig op af og have en tryghed i, fordi de både kender hinanden, og de ved, hvad det er, de skal. Ja, du fik set lejlighed til at se flere af dine spillere i aktion i dag. Altså, hvad så du for dine spillere i dag? Jamen, som jeg sagde, jeg så god kvalitet, jeg så god energi, og det er det, der er brug for i kampene, fordi så kan du få dine kvaliteter frem, og det synes jeg, jeg ser, og det er egentlig det, jeg ser næsten hver eneste gang, også når vi træner, at spillerne prøver på at yde deres bedste, så er det ikke alt, der lykkes hver eneste gang, det er det heller ikke i dag, men intentionerne for at præstere på et hold, de er til stede, og så bliver du god individuelt, og det ser man også i dag. Gode enkelte præstationer, også uden jeg sådan skal stå og nævne dem, så er det dejligt at se, at nogle af vores offensiv er dem, som måske ikke helt har spillet så meget, at de også kan, når man kommer herind. Altså en Philip med et flot mål, der ellers så, ja, i det hele taget bare en jeg synes en god præstation, og dejligt at komme i gang her med en træningskamp og vinde, det er altid rart.